Hej og velkommen herind på Wicked Mantis. Husk og like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Ja, så er vi igen tilbage til Call of Duty. Og her skal vi spille, hvor vi slap sidst i næste kapitel. Så det bliver rigtig nice at komme videre. They were highly recommended for this operation as a result of their actions on D-Day. Captain Price, Sergeant Evans, welcome to 3 Troop. Now, let's get down to business. These are the locations of the major hydroelectric dams in the Ruhr industrial region of Germany. Their main purpose is to provide electrical power to the factories and cities throughout the area. Last year, a clever fellow by the name of Dr. Barnes Wallace created an odd sort of bomb that was specially designed to breach these dams. Using these bombs, the dam busters from 617 Squadron successfully breached the Mona and Eder dams, causing extensive flooding and damage to the industrial heart of Germany. The bad news is the bastards have already repaired the damage done, and Bomber Command wants to have another crack at these targets. This is the Eder Dam. We're to make a night drop on this one. Hello. From the DZ, it's a day's tab through unpopulated areas around the dam's reservoir. Dropping in any closer is impossible, as the enemy flak is simply too concentrated around the dam itself. Our mission is to locate as many of these anti-air guns as possible, wipe them out so that the bombers can make their runs. This building at the foot of the dam houses the electrical generators. Our orders are to blow this structure in the event that the bombers fail to breach the dam. We set the explosives on a short timer, then get the hell out of there by truck to a nearby airfield and appropriate suitable air transport from the enemy. Okay. You all know what to do. Check and test your magazines, zero your sights, and review the maps and photographs carefully. We'll receive signals and embarkation details within the next 2 hours. Good luck. Tak, tak. Nå, jamen, så lad os se, hvad der så skal ske. Vi skulle ned og smadre en dæmningshytte for at ødelægge broen, så der måske kommer vand ind, og så ødelægger det jo tyskernes forsvar eller sådan noget. Okay. Der er rigtig mange her. Jeg ved ikke, om jeg skal... Hvis jeg skyder nu, så... Men nu dur den heller ikke mere. Jeg skal se. Ja, jeg har en anden våben her. Jeg holder lige øje om, der ikke er andre, der kommer imod os. Der kommer også nogen hernede, tror jeg. Gør lige sådan her. Sådan. Hvordan kommer det for os? Oh my god, jeg kan ikke engang se, hvor de kommer fra, de der skyderi. Så. Den der. Oh, der kommer, der er nogen her, der er nogen her. Du kan ikke op. Oh. Sådan. Så det starter jeg lige med at smadre. Alt det her. Sådan. Ja,
god timing det her. Så, det var den sidste. Så. Så tror jeg skal herned, og så skifter jeg om til våben. Nej, jeg kan ikke smadre den der. Sådan. Og... skal vi se. Nej, det kan jeg vist gøre her. Så. Sådan. Og vi skal sørge for at... Fandme godt skudt det der. Fucking dårligt til at skyde da. Jeg tror ikke, jeg overlever det her. Er det her? Skyder du fra? Ja. Oh, der. Er der ikke noget liv? Åh, jo, der er der. What the? Hold da kæft. Ej, så kommer de fra hver side, gør de. Alle de tysker, de skal bare dø. Nu har jeg ikke tid til at kigge efter dem. Så. Wir werden angegriffen. Alle Mann in Kampfbereitschaft. Erschießt jeden Einzelnen.
Alle Mann in Kampfbereitschaft. Erschießt jeden Eindringling. Åh, jeg skal have noget liv. Da. Eller, hvor var det herovre? Da. Oh my god. Kom så. Så kommer der nogen hernede. Ej, der plejer ikke at være sådan nogle hemmelige ting her i den første par baner, så vi skal lige have skudt. Jeg tror jeg godt, den rigtige var. Åh, du dukker dig, hva? Hvad fik jeg dig? Jeg skal lidt mere nu. Jo, er det hele? Jeg vil lige se, om der også kan være nogen på den anden side. Nej. Jo, her. Hvor fanden skyder det foran? Okay. Vi ser, hvor de skyder fra. Yes. Ej, det her det er kaotisk. Åh, væk! Smell us. Quick. Start a scare. Meet up with Captain Price. Okay. Jeg ved faktisk ikke, hvor det er, men vi skal i hvert fald op igen. Op i broen. Så alt det, jeg har gjort hernede, der skal jeg bare op igen.
Oh, jeg kan... British commandos, we have captured your commanding officer and secured the exits. You have no hope of escape. Jeg kigger lige... Ej, jeg ved godt, det er nok ikke her. Vi bliver angegriffet! Alle mand i kampberedskab! Erschieß jeden Eindringling! Fuck! Eindringlinge, Sektor 6, Ebene B entdeckt. Ich glaube, tja. Hele. Und, Wunderlein mit mir da. So, nun mal wir toppen. Hier. Ja. Hop on. Ja, jeg skal her om bag. Okay, okay. Så fik jeg klaret den bane. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Man's crew. Til vi ses igen. Hej hej.